Finn, I har erfaringer med sundhedsprofilen. Hvordan har Region Midt brugt sundhedsprofilen? Altså for det første har kommunerne jo virkelig siddet og hoppet på stolen for at få de her resultater, som de kunne bruge til at lave deres sundhedspolitikker. Vi lancerede vores profil allerede i november 2006, og på det tidspunkt der var kommunerne alle sammen ved at lave sundhedspolitikker. Så man kan sige, at resultaterne er indgået i politikkerne og i de strategiske overvejelser, man har haft. Og udover det, så har vi lavet uddybende analyser for en række af kommunerne. For eksempel nogen, der har været interesseret i, hvor skal vi lægge vores sundhedscenter i kommunen, eller hvor mange diabetikere i kommunen har vi, der ryger, hvis vi skal lave en særlig indsats i forhold til dem. Så på den måde, så har kommunerne efterspurgt de her oplysninger og brugt dem på mange forskellige måder. I Region Midtjylland har vi brugt det især i forbindelse med udarbejdelse af programmer for kroniske patienter. Fordi det giver jo helt grundlæggende nogle oplysninger om, hvor mange kroniske patienter er der. Det giver også nogle oplysninger om deres sundhedsvaner, hvor mange rygere er der blandt de kroniske patienter, hvor mange af dem har lyst til at holde op med at ryge, og hvor mange vil gerne have støttesætter osv. Så man kan sige, at det giver nogle oplysninger, som kan bruges i den sammenhæng der. Meget konkret har vi brugt det i sundhedsplanlægningen i forbindelse med psykiatrien. Det er nemlig sådan, at der er rigtig mange af de psykiatriske patienter, kan vi se i undersøgelsen, som har fysiske sygdomme også, og som trækker meget på det somatiske sundhedsvæsen eller sygehusvæsen. Og derfor har man i den nye psykiatriplan for Region Midtjylland besluttet, at psykiatrien skal fysisk integreres i de somatiske sygehuse. Og det vil så sige, at man får en meget tættere link imellem psykiatri og somatik, og på den måde får en mulighed for at tage sig bedre af de fysiske skavanker hos de psykisk syge. Hvilke problemer er Region Midt stødt på i forhold til at bruge resultaterne til konkrete tiltag? Altså man kan jo sige, at grundlæggende så handler det jo om, at det er kommunerne, der har initiativet med hensyn til at lave borgerrette forebyggelse. Og på det område kan vi jo komme med oplysninger. Vi kan jo ikke sige, hvad kommunerne skal gøre. Vi kan give dem gode råd og så videre. Og jeg ved ikke, om man kan sige, at det er et problem, men det er i hvert fald en begrænsning på den måde, at der er forskel på, hvor aktive de enkelte kommuner er i at lave forebyggelsesaktiviteter. Men det er jo så noget, vi ikke er herre over. Det ligger jo så i selve opdelingen mellem region og kommune. Er der så noget, der har fungeret særlig godt eller særlig skidt i forhold til at bruge det i praksis? Jamen altså, jeg synes generelt, det har fungeret rigtig godt. Altså, jeg kan ikke sådan sætte en finger på noget, hvor vi må sige, at det her det har virkelig været svært, eller det har været kikset. Men man kan sige, at vi jo i virkeligheden først startede en proces. Det er godt nok næsten 2 år siden, vi offentliggjorde profilen, men jeg tror også, man skal tage højde for, at de her processer tager lang tid. Så de store resultater ser man i virkeligheden først efter nogle år. Altså de umiddelbare resultater, det er jo politikkerne, det er viljen til at gøre noget, men effekterne ser vi først efter nogle år. Og om de så er gode nok, de effekter, det ved vi ikke endnu. Kommer Region Midt til at lave sundhedsprofil igen? Altså det er planen, at vi gentager den efter 4 år, det vil sige 2010 går vi ud og samler nye data ind, og så er det vel tanken, at vi skal gøre det sådan cirka hver 4. år. Gerne synkroniseret både med hovedstaden og de andre regioner.